det muligvis det går tilbage til hangarområdet. Det gør det nok ikke. Den her vej har jeg nok ikke været. Det kan simpelthen være... Ja, det er jo mig, der er dum. Jeg kan simpelthen se, at der er nogle vej, der går her. Jeg tror simpelthen, at det var herude, jeg kørte på den anden her. Men det finder jeg ud af der. Eller jeg er simpelthen kommet tilbage på den rigtige vej her. Det er kun anden tredje gang, jeg er her, så jeg kan lige også trætte at være online 9 timer nu. Der er også en vej, den her vej her. Så jeg skal ikke... Jeg kører måske helt ud til en anden vej der, der hvor jeg kørte før. Ja, det gør den simpelthen. Jeg tror, det er simpelthen den her vej her, jeg kørte før. Men jeg prøver da simpelthen at køre den anden vej, men der er jo bare, at de skal være, så prøver at køre en vej på den anden vej. På den anden side af det her bjerghaløj til højre her. Det var simpelthen ikke klar over, der er sådan en lille skudvej her. Så jeg ved ikke, hvordan den ender her. Og den tredje vej her. Jamen jeg tror det simpelthen, det er den originale vej. Ja, men det tror jeg, man skal ligge og rode op over. Men jeg fandt da ud af, at man kan køre på den anden side af bukken her. Der er sgu da endnu en vej her også. Men man kan altså køre, ved jeg ikke, rigtig mange timer. Og jeg ved ikke, hvor langt den er ude før. Men her der er en flot trullebånd. Piratfisk nede i floden. Men jeg kan selvfølgelig også sejle på floden, men jeg har ikke på de her ret dyre. Der er sådan en luftpudebåd, men altså dem der ejer, det er ikke noget man kan købe, men dem der ejer spillet, de kan helt sikkert, de ligner noget der kan sejle.
Man kan desværre ikke købe sådan en her. Ikke så vidt jeg er klar over det. Man kan ikke rigtig, jeg kan ikke lige huske, hvordan man hopper, men man går bagom her. Står her, men den kan sikkert godt sejle, men ikke meget der er rettigheder til det. Men er der ikke mere, at jeg skulle sidde flere timer igen her? Det var en del af det, jeg kørte op her. Og jeg svømmer over floden her. Det er bare noget grafik, der er ikke rigtig nogen funktioner. Der er piratfisk nede i floden. Men det var også meningen at bare lave sådan en hyggevideo på dansk, hvor jeg bare kører lidt rundt og forklarer mig spillet der. Men jeg synes altså, jeg har kørt 6 timer nu eller 7. Jeg synes, jeg har kørt nok i dag rundt. Men jeg skal lige køre lidt mere rundt heroppe nordpå og lige finde ud af, hvordan de der veje der lige hænger sammen. Det er ikke sindssygt vigtigt, for det her spil har indtil på noget at gøre med bilerne. Og der er et stort vandfald. Men der er også andre planeter. Der er 3-4 andre planeter, og der er sikkert også andre veje. Hvor jeg kører her. Men der er dejligt lige vej. Der var det der Alopi der. Jeg skød. Og der kan altså godt være mange penge i der. Ja, så skal man altså også bare lige, men det kan jo godt, altså man kan være heldig at lige hoppe. Og så er der 1000 kroner i der. Der skal man have rustning på til det her. Og højreklikker man. Og en ped i eller noget lignende der. Der er vist nogen i nærheden her. Men der kommer nogen længere fremme der. Og det er en level 16 riffel og også en. Ja, men det er altså en god idé at tage den der tættest på, for den der, så der kommer der 2 på en gang. Men
Eller jeg er stærk nok, så jeg kommer for tæt på. Så angriber det de billygterne her. Ups, jeg sidder og sover her i mit liv. Ruller ned her. Jeg har medicinkassen på 2-knappen, og 1, det er min kraftesrifle. Og så har jeg en nødvåben på min escape kniv. Oh, der var det penge i her, så jeg hører, man kunne være lidt heldig. Der var, men der ikke så meget, 10. Og 2, 6. 6, 8, 9, 9, 10, 10 pæd, og vi bliver angrebet bagfra her, så det koster penge hver gang, og det er bare sådan en lille løb. Men der kan være endnu flere penge end den, der kan være 100, den her man aner det simpelthen ikke. Åh, der var ikke rigtig noget i der, men der står en herinde. Men det var faktisk meget godt, der var også 2 pæd at skyde, og... skud på 8, men jeg har så også skudt rigtig mange og mistet penge. Men normalt så mister man altså penge på det her, når man hunter. Og det kan være flere hundrede kroner på en aften. Og der var kun lige tæt dæk lidt af mine udgifter. Jeg kunne godt huske, da jeg hoppede ud, kunne godt huske lysene. Men jeg skal tænde den igen, når jeg også slukker. Og jeg hopper af. Jeg lige bruger en på 100, fordi jeg er simpelthen er lavet på penge der. Og forsvinder bare en heldig stykke, men kommer op på den anden side her igen. Der er en teleport, kæmpe Phoenix. Og på den anden side er der sådan nogle robotter, men den bilen eksploderer nok inden. Men den der vej, den fortsætter til nogle spillerejet huse, et godt stykke ude der. Men der er sådan nogle kraftige robotter, så bilen springer i luften inden. Men jeg havde faktisk ikke noget rustning, men nu har jeg rustning på. Jeg kan faktisk godt skyde nogle af de robotter der. Så vil jeg lige tage et par stykker. Okay. Jeg er faktisk på mission. De der, det er dem, jeg er ude og jage. Jeg har skudt 10.000 af de der. Det er en level 6 rifle, jeg bruger nu. Den her Cornum Dakota. Og de findes større, og det er den mindste af den der. Men der kan altså sagtens være penge. Og det er en level 5. Det er rylefugt. Det kan jeg altså godt slå fra sig her. Og det kommer altså også nogle gange mange. De har ret meget liv ude. Og der kan også være 100. Jeg tænker at lave 10 gange flere penge i. Se, der var lidt i. Der var 2-3 pæde i.
jeg fik ikke lukket vinduet, men der var altså lidt mere der bræt IP'et hver vest. Men der var, det så ikke den klog, men jeg skulle være træt nu. Man skal lige sidde i bilen et stykke tid, for at lyset virker. Men kort efter den blå prik på kortet, Camp Phoenix, er der nogle level 10 droner og robotter. Men jeg kan faktisk godt skyde dem, så vil jeg lige skyde på stykker. Den her bil er ikke kraftig nok. Jeg kan ikke køre igennem alle de robotter, der den er blevet skudt sønder sammen der. Ja, det var der ved at trappe. Men vi kan simpelthen lade bilen springe i luften. Men jeg skal heller ikke have for mange robotter, jeg skal ikke tage mine af gangen der. Så vi vil have det lækkere her nu. Men det er Camp Phoenix. Og vejen fortsætter 20 minutter mere. Camp Phoenix. Og jeg lækker her. Der starter allerede de der robotter rimelig. Jeg skal lige lidt længere væk, den lægger ret meget der. Og de har ikke startet endnu robotterne der. Men den er vej ind og blik. Jeg må lige tjekke det med, det kunne være at oversætte en sidevej, men det tror jeg ikke, jeg har. Og nu starter de der droner. Er der ikke på vej her? Det her med level 9 kan jeg godt klare. Eller der kan man få noget armor, der er mere velegnet. Men er min rustning skal næsten repareres for 200. Og jeg ved så meget, jeg må køre lidt længere frem. Der er masser af de her. De skyder vognen fuldkommen smadret der. Og den der store cirkel, der er nogle mega, mega kraftige robotter. Det kan jeg slet ikke. De skyder min bil og smadrer der. Og der kan godt være en. Det er en level 10. Det kan være op til level 50 og 60. Det er bare et skud, så jeg død. Og mit liv. Jeg har 120 liv. Jo, så kommer den der, hvis navnet er ramt.